Hvad så sammen? Velkommen til Real Ray. I dag er der så lidt på Minecraft Penguin igen, episode 2. Yes. Med. Simpelthen, og vi har Kit med endnu en gang. Igen. Yes. Og nu er der Kit. Hvordan fanden får der en mere med? Altså, vi havde fanget en herinde, og så... så har han åbenbart fået en ven med. Der kommer ikke mere nu. What? Hvad? Er der hul dernede, eller sådan noget? Er der hul? Nej, jeg tror, de kan smøre derinde. Jeg tror bare, det er en, der har tapet derinde. Men det er virkelig mærkeligt. Det kan også være. Nå, men de hygger sig. Simpelthen. Super. Men i dag har vi nogle mål. Det har vi. Og vi gider ikke være miner mere. Nu har vi... Vi kan lige vise, hvor meget vi har minet måske. Ja, vi har minet rimelig meget. Der er sådan en stor del. Lad os sige det sådan. Ja. Og så... Så tænkte vi, at vi ville sgu da egentlig have nogle... Vi har set, at vi har fået nogle af, og så ville vi sgu da egentlig have sådan nogle kyllinger og gå og lave sådan lidt med det. Ja, fordi det er sådan, at med det her, hvad er det, det hedder? Hunter? Ja, Hunter, ja. Tror jeg, med Hunter, så får man $10 hver gang, man dræber et dyr. Eller i hvert fald en kylling. Var det ikke 10? Jeg kigger lige. For en kylling? Hunter. Hvordan var det, du gør? Slash jobs? Hunter. Info, og så Hunter. Chicken, det er $5, men det er også godt. Okay, det er stadig godt, fordi hvis man laver sådan en automatisk kyllingefarmtingling, så er man bare, hvor man bare dræber kyllingerne, så får man jo rimelig mange penge. Ja, så og så skal vi også have lavet farm, så vi kan få seeds til vores chickens. Men jeg tænker, skal vi ikke sætte vores kyllinger ind i den her væg eller sådan noget? Altså, inde i væggen, eller fjerner vi væggen? Altså, vi laver sådan en lille hul rum herinde. Nå, jo, det kan vi godt. Og så skal vi også have designet det her på et eller andet tidspunkt. Ja. Ja, vi skal have lavet sådan væggene, de skal være lidt flottere. Det er jo ikke særlig pænt det her. Laver ikke bare sådan en 4x4 her, og så sætter noget hegn op eller sådan noget? Jo, det gør vi. Vi skal sgu da også egentlig have græs. Hva? Vi skal have græs til dem. Nå, men det kan vi bare finde. Jamen Vi skal have sådan en self-touch noget. Vi har fået en vildt mange donationer. Jeg ved ikke faktisk ikke, vi har jo ikke vist det her, har vi? Den her donation har løjse. Nej, vi har fået sådan noget donation ned, hvor I kan smide ting til os, hvis I har lyst. Det kan I nemlig. Vi må lige gå op. Lad os skrive /home, så der ikke kommer flere herind. Ja, det... Det er ret farligt, fordi vi har sådan en lille lem her. Men der er rimelig mange, der er heroppe, så det er bare sådan... Ja. Jeg kigger lige, vi har ikke noget self-touch. Åh, man. Er du sikker? Jeg kigger lige igennem en fortunet. Ja, den har jeg også lige set. Der var ikke noget. Nej, ikke rigtigt. Skal jeg lige smutte til sponsor, om man kan købe det, eller? Det kan du godt prøve. Det der, så skal vi have lavet sådan en gang dernede. Det er bare lidt besværligt, når der er så mange her. Ja, en lille smule. Okay, jeg vil have en kigger. I'm on my way. Men hvor skulle de være henne? Jo, det kan man godt. Det kan man godt. En for 40. Hvor er du henne? Det er over i butikken. Jeg er på vej. Can you see me? Ja, jeg kan se dig. Hallo. En for 40. Skal bare købe nogle stykker, eller? En hvad? Nå, dem der. Nå, ja. Ja, det kan du godt. Det kan du godt for alle moneters. Nej. Køb 20 eller sådan noget. Ja, det var så også alle moneters. Nå, var det det? Til 17. Jeg har til 17. Ja, okay. Vi går til home igen, så. Jamen, jeg har altså også nogle penge. Jeg skal lige se, hvor meget jeg har i banken. Okay, jeg har 12.500. Jeg har 17.000 næsten. skal jeg lige købe 3 mere? Så har vi sådan 20. Ja, gør det. Okay. Vi kan jo sætte dem Slash home. Jeg er på vej. Vi skal bruge 16. Ja. Så har vi nok. Nu har vi nok. Kan du tage noget lys med ned måske? Ja, det kan jeg godt lige. Hvor har vi det? Okay. Øj, der var lige... Hvorfor? Hvorfor hvad? Ej, det giver jo ingen mening det her. Hvad har du gjort? Prøv at kigge ind i den øverste ovn. Hvad? What? Det forsvandt. Hvad var det? Hva? Kan du ikke se noget? Jo, det var iron. Ja, der er det også iron. Prøv at se ned i den nederste. What? Hvorfor det? Hvad? Det giver jo ingen mening. What? Der er nogen... De pranker os. Et eller andet. Hvor er kameraet? Prøv lige at vende. Det giver ingen mening, det der. Overhovedet ikke. Så de er alle vores... Øj, så... Ja, okay. Det giver ikke nogen mening rigtigt. Altså, nu virker den. Hvorfor? Det er meget godt. Ej, nå, jeg troede lige, at den blev fjernet. Har vi noget træ? Sådan der. Okay, nu virker den, så det er jo godt. Jeg ved ikke, har jeg sounds på? Det tror jeg ikke. Har vi træ? Træ? Ja. Har vi ikke sådan noget? Det ved jeg ikke, om vi har fået det ned, for jeg tror ikke, vi har dem her nu. Hvad er træ? Nej, det ser ikke sådan noget. Altså, træ, vi skal bruge til... Bench, you know? Okay, måske... vi har fået en sponge af en eller anden. Jeg tænker, er det ikke med i vores kits? For jeg kan egentlig sætte en kits. Nå ja, dem har jeg heller ikke taget.
Det kommer lige op. Nej, det tror jeg ikke det er måske. Jeg ved ikke. Vi sætter os simpelthen her. Det er alt diving, ja, det er vi ikke plads til. Åh, oh, god. Jamen, vi har næsten ikke plads til noget. Burde vi, Oj, kit? Mm. Åh, oh, shit. Ja. Yeah. Vi har fået sådan nogle her gaver her. Vi skal jo bare optage, når vi åbner dem. Det gør vi vel nu, gør vi ikke? Jo, det tror jeg, det, vi gør. Det vil jeg da mene, vi gjorde. Skal vi prøve, hvad står, der står vel det samme, bare med forskellige navne. Til yeah. Navn. Er kæmpe fan, I har at bla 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 bla. Og så med hævende hilsen Christian Nof. Er du ready? Yes. Ja. 3, 2, 1 nu. Åh, oh, shit. Damn. Der er 3, det var lige det vi skulle bruge jo. Nå ja, der er 3 i anden. Så jeg bare glem det andet, vi har 3. Og vi har faktisk også for ja, tusind tak. Wow. Og cookies og alt muligt. Nej. Og der er jo til at vi kan lave internment tables. Ja. Det har vi så i forvejen, tror jeg faktisk. Har vi det? Ja, men jeg så også et nede i, nej, der er et her, vi har 2 i forvejen. Så har vi 3, eller du har vel også, vi har 4. Giv lige en, giv vand. Nej. Nu har vi det. Okay, jeg smider, dem her op. Der var også en, der, prøv at kigge ind i den øverste kiste. Jeg skal lige lave nogle sticks. Ja. Ah, okay. Den der med vores goodies. Den der, oh, der er over i højre side. Der var en der donerede dem til mig. Og så sagde at jeg skulle give den ene til dig. Så, det så jeg faktisk godt før. Så ja, dem har vi fået. Ja, det vi får også sindssygt mange ting i hen. Ja, det må man da sige. Tager du lys med ned? Jamen jeg kunne ikke rigtig finde noget før. Nå. Jo, der er 2 fakler. Uhu. Yeah. Har vi mere 3? Fik du noget 3? Ja, jeg fik et par logs. Ikke særlig meget. Ja, jeg får lov at få dem. Yes, du får lige. Jeg har også birketræ og sådan noget. Jeg kan altså virkelig ikke finde nogen nogen fakler. Hvordan kan det være, at det kun er... Hvorfor den siger ikke nogen lyd, når jeg åbner kister? Ja, nej, det gør den heller ikke meget lige nu, tror jeg. Ej, hvad er det mærkeligt. Der er nogen, der sidder og troller os. Der er en eller anden, som sidder og troller os. Det er altså ikke okay, det her. Nu bliver jeg sur. Så jeg lavede 25 hegn, som jeg ikke skulle bruge. Okay, jeg sætter lige hurtigt... Hvorfor har du også lavet så meget hegn? Jeg ved ikke. Sådan. Det er jo pænt. Skal vi kaste dem hen? Eller vi kunne jo lave plads? Det der... Nå, hvor mange har vi? Har vi? Vi har flere end det her. Ja, jamen, jeg har dem. Nå. Okay, er du klar? Værsgo. Boom! Vi skal ikke få nogen, ikke også? Ej, vi skal... 2, det er godt nok. Er du ikke flere? Jo. Kom så. Yes! 4. Det er jo okay. De skal bare blive voksne, så... Det skal de da. Her, vil I have en cookie? Du må godt få dem, ja. Vi kan faktisk få dem alle sammen. Nej, du må ikke. Så. Nej, giv mig lige en cookie. Sådan. Jeg er en kylling nu. Jeg kan bare ikke spise den. Jeg skal lige løbe lidt rundt. Oh my god. Jeg er en kylling, kid. Se. Okay, jeg skal nok komme så. Ja. Vi har lavet en farm. Nej, vi skal lige skifte job. Vi skal lige jobs leave ind i. Og så jobs slash jobs burn. Leave. Og så miner. Jobs leave miner. Hvad var det den hed? Jobs leave miner. Miner. Og så skal join jobs. Hunter. Join hunter. Så, easy. Så har vi fundet et job. Simpelthen. Det er sgu nemt. Jeg var lige arbejdsløs i et par sekunder nu. Ej, ja, for mener de det der? Mener han det der? Han står stadig. Han er længe, han har skrevet, men ja, det, hvad fanden? Han får sgu diamant, han er flink. han kan også være en kylling. Yeah. Vi kunne jo lukke ham herind, han kan jo ikke åbne dem her. Ja, kom. Kom hen. Kom hen. Hallo. Hallo. Hallo, hvad laver han? Jo, kom. Ej, kom nu. Kom hen. Nej. Kom så. Kip. Hvad kom hen? Ja, den anden. Så. Åh. Så har vi fået en kylling mere, mand. Ja, simpelthen. Lige ind hver til flokken. Simpelthen. Altså, man kan ikke se forskel. Nej, ikke rigtigt. Nej. Altså. Hey. Yes. Han må også gerne få en kylling. Ej, så 2. Nej. Det er ham der, vi starter med at fange. Ja, nemlig. Øj, hvad? Hallo, kid, det kan jo dræbe den. Fuck. Ud. Kom lige ud med jer. Nej, kæt. Ud.
Den løb ud. Nej, Kit. Ja, du må gerne lige komme her. Ja. Kom her. Jeg får den. Jeg har den næste ind. Ja, så gå lige derind. Ja, og så den næste. Kom. Og kyllingen er inde igen, kan jeg. Så ind med dig. Ja, så. Nej, kom så. Ja, godt. Kom nu. Gå nu ind. Hallo? Med dig. Bekræftet med, hvad er en kylling af det her? Hvad laver han? Han er forvirret, mand. Kom nu. Hvad laver han? Kom nu. Jeg tror ikke, han gider. Hallo, Kit, vent lidt. Jeg har en anden idé. Jeg kan ikke sætte diamanten, så løber han ned. Øj, så. Nej. Er han der? Ja, nej. Det er diamanten. Kit, prøv at flytte dig. Gå lige der. Nej, bliv den. Kom nu ind. For helvede. Hvad laver han? Okay, lige så snart han står stille, ikke, så fanger vi ham. Bare ikke i nærheden af dem, der skal han dræbe. Nej, det... Ej, han skal lige lade være med det. Kom her. Ej, han skal gå ud af den anden. Ej. Gør vi? Det her, det er jo umuligt, Kit. Vi har fået et par slaver, der ikke gider at gøre, hvad de siger. Hvad vi siger. Her. Hen. Ja, tag cookie. Gå nu ind og tag cookie. Really? Smager det så dårligt? Ja. Okay. Hvad gør vi? Jamen, jeg tror altså ikke, vi kan gøre noget. Har vi lave? Jo, ham her, gå ind. Godt, så ind med den anden. Kom så. Ej, nu. Ind. Hvad fanden laver han? Hov. Ja, nu kommer han, han kommer. Prøv at se, du skal ikke være der. Nej! Goddammit! Hov, nej. Jeg har en idé. Han smutter. Så. Jamen, vi kan jo smadre blokken under dem. Fæld den ned så. Genialt. Hvad så? Jamen, han rygter. Hopper bare ind på stigen. Han ved det godt. Ja. Den er svær. Og jeg har en idé her. Cookies? Ja. Nej, du skal ikke tage den, Kit. Jamen, du skal da lukket. Nej. Hvad gør vi? Vi kan godt gå, please. Kit, jeg fik ham! Han døde, ja! Han TPA'er til ham den anden nu. 100 p. Kom så. Okay, jeg... Hallo? Hvad? Vi får ikke lavet noget på grund af dem. Nå, Kit, måske skal vi bare ignorere de her to dumme kyllinger. Jeg spammer lige chatten der. Så er lige chatten fra. Nej, det kan jeg sgu ikke finde ud af. Hvordan man gør det? Jo, kom an, Tony. Sådan. Det ved jeg ikke, hvad man gør. Sådan. Perfekt. Øj, vi har fået en diamant. Ej, det står der stadig ikke, vi skal. Kit, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre med de her to. Kom han ud? Nej, de dernede. Begge to. Nå. Tak skal du. Okay. Well, Kit, så har jeg en bedre idé. Ja, du gør sikkert det samme som mig, ikke? Hvad? Nå, du har allerede gjort. Ja, okay. Super. Så kommer de ikke op igen. Det er ikke for det. Det er super. Nu vil de ikke fikse det senere. Super du var. Hvor kom vi fra? vi kom fra kyllingerne. Nu har vi lavet sådan nogen her. Så skal de bare lige blive voksne. Det kan vi jo ikke bare stå og kigge på i hele den her video. Nej. Hvad Skal vi prøve at designe det her måske? Det kan vi måske godt. Hvad skal vi lave det ud af? Vi lige hoppe i butikken og se hvad der sker. Det kan vi vel godt. Slash til Slashborn, ja. Så ser vi, om der er nogle blocks, vi vil have. De ser pæne ud. Yes. Jeg kan ikke huske, hvad det var sidste gang. Der er bogrivel, det kan vi egentlig ikke bruge til noget. Men der er tre, hvad der ellers? Nå, man kan købe tre her. Der er uld, altså, det er lidt halvdyrt. Der er en mesa biome, hvor vi kan skaffe clay. Nå ja, det kan vi måske løbe over til. Og så skal vi bare passe på, at det ikke dør, for det skete sidste gang, jeg var der. Nå. Jamen, der er nogle farlige dyr. Jamen nu har vi jo rigtig godt gear. Eller jeg har. Kit. Damn. En gratis. What? Stor. No way. Den bliver også nødt til at tage. Holy moly. Ler. Det er ler. Ja. Der er ler. Okay, så hvor løber vi pinde? Let's go. Okay. Det kan også være, at vi kunne finde nogle seje blocks inde i nogle af de her. Det kan også være, der er nogen, der sælger dem her. Ja, det er det, jeg tænkte på. Har du for dig? Den er det her, det gider ikke. Der er musik her, Og skilten er helt tomme, så det er meget godt. Er du klar, Kit? Hvad?
Hvor blev du af? Hvad sker der, for jeg bliver spammet i chatten? Hvor er du hen? Jeg er på vej ned. Ned hvor? Ned ad bjerget. Åh, oh, der er en zombie. What, der er mobs her. Grineren. Giv lige, om jeg kan høre den der nogle steder. Det er jeg bare rundt og lave parkour. Vent, der er noget her, der er noget her. Au. Han sælger ikke place, det kan du se. Jeg tager her til dig. Åh nej. Hvad? Der er en med fuld diamond gear, der står her, og hvad? Jeg har tilfærdet. Ja, du, okay, du må lige gøre det igen. Hov. Sådan der. Sådan der, okay, jeg kommer ud. Så skal vi simpelthen, vi kan få fat på de gangsters der. Nej. What? Han er derovre. Kid, kom herop. Vandet. Okay, nej. Kom nu. Derovre. Han står derovre. Han er så friendly ud. Er det? Meget venlig. Men jeg har Champions League, hvis vi har faktisk begge to. Vi er klar til kamp. Privat? Det lyder hyggeligt. Yes. Vi sætter noget... Jamen farver? Tror du ikke bare, man kan... Jo, man kan tage her. Jeg stemmer for gul. Okay. Vi kan også bare tage den der... Hvad? Vi kan måske blande noget gul og noget rødt eller sådan noget. Det kunne vi godt. Lad vi kan prøve. Ja. Jamen Kate, jeg synes, at vi skal prøve at mine lidt, og så vender vi tilbage, når vi har fået lidt, og så kan vi lige designe det. Det er jo den. Så vi vender tilbage lige om lidt. Ej, nu løber han. Pis. Jamen, skal vi tage ham? Ja. Er du klar? Nej, han løber ind i hans hus nu. Ja. Uha. Tror du ikke? Jo. Eller hvad? Skal vi prøve? Hvis vi ser ham, så kan vi vel prøve at slå ham. Ja, vi prøver lige efter ham og se om vi får sygt givet det der. Oi. Jeg ved ikke, hvad dit svær er i. Serpens 2. Han er lige der. Der kan vi ikke slå hinanden, fordi det er hans grund. Ja. Hallo. Vi kommer bare på at vente dit besøg. Yes. Hej med dig. Vil du hjælpe os? Så får du en skilling. Jeg ved ikke, om det er sådan en større. Nej, han gik. Hå? Oh. Jo. Nå. Det tror han ikke med. Okay. Okay. Kid, han kid, okay. Skal vi ikke... skal vi ikke okay. Mine videre? Jo, men jeg tror, han kommer hen til os nu, fordi at... Hvor blev han af? Hjælp. Okay. Kommer du hen til os? Ja. Jamen, det kunne jeg ikke, det der. Jeg tror godt, man kan. Jeg vil lige prøve igen. Nu skal du lige læne dig tilbage. Altså. Okay, er du klar? Ja, jeg kigger. Au. Jeg synes, det var tæt på. Hvor, der er sgu da en shop her. Redstone og cobblestone. Vi kunne lave det ud af cobblestone. Hvad? Vi kunne lave vores rum ud af cobblestone. Ej, det ville jo være vildt flot, hva'? Ja. Kommer snart. Okay. Eller noget. Eller noget. Han er ikke kommet endnu. Nå, så må vi vel bare mine alene. Det er altså trist. Der kommer en derovre. Han er lortig. Han er ejmengear. Vi smadrer ham. Ja, kom. Vi tager ham. Jeg er på. Vi går bare ind og lader som om vi kan se dem. Så lad være med at løbe rundt med din svær. Det gør jeg heller ikke. Kommer han ned mod os? Jamen, jeg løber ned mod ham. Oh my god. Jeg flækker ham, mand. Han løber bare ind i safe zone, tror jeg. Eller hvad? Olale! Okay, ja. Han er safe zone. Nej, pis. Det var ikke så godt, at jeg lige... Det var spørgsmålet, hvis jeg lukke ham ud nogle steder, hvor... Ja, det skal jeg. Jeg tror, han er lidt bange nu. Jeg løber også bare, hvor det er fuld diamond, så... Det er lidt... Det sagde den. Nå, men jeg har... Skal vi prøve at komme tilbage? Jamen, jeg har to... Eller halvanden stack, cirka. Ja, det burde også nok. Ja, lad os prøve at se. Jeg har ikke særlig meget mad tilbage, så det er måske lidt... godt tidspunkt. Oj, uha. Det var lige før, han kom over til mig. Hey, hvad laver jeg? Ej, jeg kommer ned nu. Kan vi ikke lave rød herinde, så... gul rundt om. Okay. Er de stadig hernede? Er det det? Jeg ved ikke, om de er. Hvad? De er væk. Var det godt. Men jeg faldt hernede. Død du? Nej, jeg er ikke død endnu. Men hvad? Meget rød klæ har du. Jeg har ikke rigtig fået noget rødt. Hallo, Kit. Jeg er sådan lidt fucked hernede. Du har ikke tilfældigvis en stige, vel? Nej. Kit. Jeg har heller ikke nok rødt klæ. Vi kan bare sige, at vi får fikset alle vores problemer til næste episode. Jo, det må vi heller lige få gjort. Kommer du op? Jamen, det der er mit problem. Sådan, velkommen tilbage. Tak.
Nå, men tusind tak, fordi du så med på den her video. Ja, hvor blev der var du? Ud, hvis I ikke kender ham. Så, ja, tjek kid ud. Hvis I ikke kender ham. Så like på den her video. Og ja. Så kom en kommentar. Og så kom ind på Minecraft, der er i beskrivelsen. Det er der. Vi ses vi næste gang. Hej hej. Hello.